Jeg er det min filmhub på YouTube med mine to hamster, min guldhamster Pjovs og min djævhamster Sibi og min hund Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Bikerfest i dag. Fy biker, det ser altså ret sej ud. Vi prøver sig engang her. Det er fordi, jeg har den her festkasse her. Og i den her festkasse, der ligger godt til en rigtig fest. Der er flag her. Hey, prøv at se her. Det er en peruk. De har overskilt. I finder en saks her. Det må være den sejeste biker. Sådan der. Er I klar? Jeg elsker at synge. Ja, men for sikkerheds skyld, så prøv lige at kigge på min kæmpe store.